hedder Sebastian. Jeg hedder Nicklas. Jeg hedder Fillip. Vi går alle sammen i 3. A. Og vi er der kommer ind i billedet nu. Jeg hedder Tobias. En bær masse. Og han går i 3. klasse sammen med os. Mønsted skole. Og han vil filme os hele vejen igennem. Og vi vil gerne fortælle om Andreas' rumrejse. Når han skal op i rummet. Han skal op i rummet. To russer og italiener. Italiener har købt en billet for mange penge. Og hun skal prøve at synge op i rummet. Andreas han skal bare lave forsøg. Og så skal han også sende sådan 3 rumkasser derud fra Danmark. Og dem skal han også lave forsøg med. Så, med signal. Nu skal han styre forsøget. Lut! Cause I'm self-pumped.